Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. Ja, i dag skal vi simpelthen noget sindssygt. Ja, jeg spiller som Isabella, hvis I ikke kan høre det. Ja, det er mig. Nå, vi skal hjem og crash Isabella, og så... Hva? Og så skal vi lige... Ej, Krille, var det ikke den, du sagde, man ikke kunne åbne garagen på? Var det ikke det her hus? Jo. Nå, men altså... Er det et godt hus? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke været inde i det. Nå, men... nu skal vi over til Isabella, og så tager vi lige signingen her, hvis jeg lige... hvad hedder det? Da-da-da-da-da-dum. Så hvad laver man til at og ikke sige, at jeg er psykopat. Det er jeg ikke. Du er psykopat. Nå. Da. Ups. Ja, jeg er stadigvæk ikke helt lært at køre. Bare for en sikkerheds skyld. Jeg har lige startet min køreprøve. Jeg er ikke helt lært at køre, men jeg har fået lov til at køre min Tesla her. Det går skide godt, Jeg holder bare sådan der en bil her. Så er vi klar. Der er hun, drenge og piger. Ja, så hvis man kunne finde ud af at åbne en garage, så er det oh shit. Men der er så federe. Drive. Hvordan lukkede den lige igen? Nej, du skal fandme ikke smadre den. Okay. Vi åbner den bare stille og roligt. Og du skal ikke trykke på nogen knapper. Hvad laver jeg derude? fejltagelse. Det er heller ikke mig. Hvordan lukker man den her? Ja, vi har hej. Nå, har du jeg holder bare til det. Nej! Har du... Der sker ikke noget. Hvad gør den nå, her? Nå, kan man lys eller hvad? Einstein. Ja, det er meget fisent. Men altså... Det virker da til, den skal. Den skal. Miau. Ja, Carl, du... Det er sådan en dør, der lukker efter sig selv, okay? Nej. Jo. Jeg er åbnet og lukker den. Nå, okay. Lige meget. Det er ikke et særligt køn værelse. Det her. Ej, det er heller ikke særligt køn værelse. Hey! Jeg vil hellere have et andet hus. Jeg vil ønske, at kunne finde ud af at åbne døre. Jeg vil lige åbne døren nu. Nej, okay, det lige var. Perfekt, det tror jeg, jeg har før. Det var, hvor jeg var babysitter. Dårlig minder. Jeg har taget en autoclaim, den gider jeg ikke have. Fuck, så har jeg lavet der. Skiftede jeg lige blæ? Yeah. Okay, nu tror jeg godt, at det er babyhus der. I hvert fald, hvis man skal være babysitter. Ej, værelsen er ikke kønne. Værelsen er ikke kønne. Sådan der. Og så kører vi. Jeg kører lige ind til siden her, og det er meget en køn parkering her. Jeg burde altså bare have mit barbedyne house. Vi ses i min næste video. Hej.